Hej, jeg vil i denne video forklare dig forskellene på de fire mest populære trailsko fra Saucony, så du forhåbentlig har lettere ved at vælge lige præcis den model, der passer bedst til dig. De fire sko er Saucony Exodus ISO 3, Saucony Cora ST, Saucony Peregrine ISO og Saucony Switchback ISO. Og lad os starte med Saucony Exodus ISO 3. Du skal vælge Exodus ISO 3, hvis du ønsker maksimal komfort på alle dine løbeture i terrænet. Skoen har en tyk, blød og meget, meget støddæmpende mellemsål i 100% Everon, som giver dig rigtig god beskyttelse og en suveræn komfort. Ydersålen har 6 mm lange knopper og giver et rigtig godt greb på stort set alle typer underlag. Ulempen ved Exodus ISO 3 er, at den er lidt tungere end de andre, og så bevirker den her tykke sål, at man mister en lille smule føling med underlaget. Så hvis du skal ud i meget teknisk udfordrende terræn, så er det måske ikke den her sko, du skal vælge. Til gengæld er den perfekt til ultraløb, længere distancer i roligt tempo, eller til dig, der bare ønsker, at din trail-løbeture skal være så komfortabel som overhovedet muligt. Saucony Cora ST er skoen, som elsker mudder og det blødere underlag. Skoen har en syntetisk og vandafvisende overdel, der beskytter dine fødder og som er meget let at rengøre efter en våd og mudder løbetur. Skoen har en super aggressiv ydersål med 8 mm lange knopper, der er designet til at holde dig på fødderne og drive dig fremad, uanset hvor blødt, mudret og ufremkommeligt terrænet er. Cora ST har ikke lige så meget komfort under foden som nogle af de andre sko, men da den primært bruges i blødere terræn, så betyder det ikke så meget. Den tyndere sål her, den gør til gengæld, at du har en bedre føling med underlaget og dermed også en bedre balance. Selvom knopperne her ser temmelig voldsomme ud, så er de faktisk ret bløde, så du kan sagtens bruge skoen på hårde skovstier eller til at løbe kortere stræk på asfalt, f.eks. til og fra skoven. Du skal vælge Saucony Cora ST, hvis du primært løber i det blødere terræn, eller du bare vil have det bedst mulige greb i underlaget. Saucony Peregrine ISO er den mest alsidige af de fire trailsko, og det er en af de bedste allround trailsko på markedet overhovedet. Skoen kombinerer en relativt lav vægt med høj komfort og et rigtig godt greb i underlaget. Peregrine ISO har en ydersål med 6 mm lange knopper, som er lavet i en meget, meget klistrende gummiblanding, der sørger for, at du står rigtig godt fast i alle former for terræn. Den klarer både skovstier, mountainbikespor og mudder, men også hårdere underlag som f.eks. asfalt og klipper. Skoen ligger støddæmpnings- og komfortmæssigt et sted mellem Exodus ISO 3 og Cora ST. Den er støddæmpende og komfortabel nok til de helt lange løb, men samtidig føles den også hurtig og let, når du sætter farten op og suser gennem terrænet. Alt i alt er Saucony Peregrine ISO det oplagte valg for dig, der vil lidt af det hele. Saucony Switchback ISO er en let, hurtig og meget fleksibel trailsko. Skoen adskiller sig fra de tre andre på flere punkter. Først og fremmest er der den her Cora-lukning, hvor man snører skoen ved at dreje på det her hjul. Det sikrer en god og tætsiddende pasform over vristen, hvor der er et virkelig godt hold på foden. Men samtidig så er der faktisk ret meget plads ude ved tæerne. Switchback ISO her, det er den mest rummelige af de fire sko, der er med i den her sammenligning. Selvom mellemsålen består af 100% Everon, der er Saucony's bedste støddæmpningsmateriale, så er skoen ikke helt så blød og støddæmpende som Exodus ISO 3 og Peregrine ISO. Til gengæld er det i Switchback ISO, at du har den allerbedste føling med underlaget. Ydersålen er den mindst grove af de fire sko. Det betyder, at skoens greb ikke er godt nok, hvis underlaget det er vådt, mudret og meget blødt. Men på alle andre typer underlag, så står den altså rigtig, rigtig godt fast. Og det er den af de fire sko, der er bedst egnet til at løbe længere stræk på asfalt, hvis det skulle være nødvendigt. Du skal vælge Switchback ISO, hvis du vil have en let, hurtig og fleksibel trailsko med god fornemmelse af underlaget, som tillader foden at bevæge sig lidt mere frit og naturligt end de andre sko. Husk, at vi hos løbeshop.dk tilbyder alle vores kunder 60 dages tilfredshedsgaranti på alle Saucony løbesko. Det betyder, at du kan tage skoen i brug og løbe lige så tosset du vil i op til 60 dage. Og hvis skoen af den ene eller anden grund ikke skulle leve op til dine forventninger, så kan du få dem ombyttet eller få pengene retur, uanset hvor meget du har brugt dem. Så der er altså absolut ingen risiko ved at forsøge dig med et par trailsko fra Saucony.